så samles vi her igen. Ja, jeg kan ikke fatte det. Mor. Far. Og hund. Far, hvorfor hunden her? Jeg gider da ikke have hunden her. Hvad for en hund? Nå, Rufus? Jeg kan ikke lade Rufus være. Han kan ikke klare sig selv. Altså, han er nødt til at være her. Men, kan du ikke lige fortælle lidt videre, hva'? Nå, Rufus må godt være fint. Jeg må heller aldrig noget, altså. Nå, er der nogen, der vil sige noget? Fordi at, jeg har ikke noget at sige. Nå, mor, hvad vil du sige? Ja, jeg vil gerne sige noget, at det er kun mig, der får med i dag. Den her, fordi at de her, de skal blive større, du. Ja. Jeg får rent faktisk 2. Er ikke smart. Vil jeg sige mere? Nå ja, det er i morgen. Det er altså i morgen, at Danmark går under. Vidste I godt det? Hvor var det, du lyste til mig? Ved du hvad, jeg bare vil sige? What the beep? Tag det bare roligt. Det jeg vil sige, det er... Tak drenge. Tak piger. Og tak hunde. Tak til at I vil se den her video. Giv et like, hvis I vil, dernede under. Eller skriv en kommentar dernede. Hvis iPad, så er det dernede, og hvis det er på computer, så er det dernede. Jeg vil bare lige lave lidt, at jeg har lige fået en Alienware, en mega god computer. Her kommer undertekster.